JFP er en entreprenørvirksomhed med 40 års erfaring, der udfører byggeopgaver i hoved- og totalentreprise. JFP opfører offentligt byggeri, såsom skole- og sygehusbyggeri. Tjørring Skole, der bygges for Herning Kommune, er et banebrydende lavenergiklassebyggeri. De knap 10.000 kvadratmeter opføres i totalentreprise. Det innovative byggeri har trukket meget opmærksomhed. Det er blandt andet besøgt af en lang række kommuner og vores undervisningsminister. JFP udfører erhvervsbyggeri til et hvert formål, blandt andet kontorfaciliteter og lagerbygninger. Domicilet hos Handicare er et eksempel på et byggeri, der både omfatter biludstilling, værksted, kontor og lager. JFP har specialiseret sig i at bygge konceptbutikker for detailkæder. Rema 1000 er blandt de kæder, som JFP har bygget en række butikker for. JFP udfører også større renoveringsopgaver, eksempelvis for boligselskaber og virksomheder. I Brændgårdsparken i Herning totalrenoveres 324 lejligheder indvendigt og udvendigt. På flere blokke opføres nye elevatortårne, og der anlægges nye udearealer. JFP råder over sine egne specialiserede projektledere, der har mange års erfaring i at styre store byggerier, så deadlines og aftaler overholdes. Desuden beskæftiger JFP et stort antal egne håndværkere. Alle medarbejdere lever op til JFP's høje krav om kvalitet og ansvarlighed. Hos JFP er vi gearet til fremtiden. Har I et projekt, så har vi løsningen. JFP, vi holder, hvad vi lover. Det er fundamentet, vi bygger på.